Hey! Jeg er klar med kameraet og hele. Tripod, du har fået den der. Det er en ny gorillapod. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her julevideo. Min lille julegave til jer her den 25. december. Det var nemlig sådan, at jeg holdt fødselsdag den 20. og den 21. Og trods sygdom, jamen så lykkedes det mig da at få filmet lidt. Og det er måske også derfor, I kan høre, at jeg er lidt forkølet og snottet nu. Jeg døjer stadig lidt med det, men her er videoen. Rigtig glædelig første juledag. Så er der kommet post. Det er højst sandsynligt et fødselsdagskort. Står kære Tobias, hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Jeg håber, at den bliver fejret med manier. Så er der simpelthen sådan et fint kort her. Det er stadig rigtig hyggeligt med kort her, og det koster jo også snart det hvide ud af øjnene at få sendt sådan nogle her med posten. Så det er jeg rigtig glad for det her, og så har jeg fået købt nogle lavkagebunden. Jeg prøvede i går at lave lavkagebunden hjemmelavet, men det gik virkelig af helvedes til. Så det måtte jeg kassere. Så nu har jeg altså købt dem her. Men jeg må altså indrømme lige nu, også med min næse og sådan noget. Kunne sgu godt frygte, at jeg faktisk er ved at blive lidt småkølig i hvert fald. I det hele taget være syg på det her tidspunkt, det kan nærmest ikke passe dårligere. Altså seriøst, når jeg først får influenza, så kommer jeg op på 40 feber. Nærmest med det samme. For det virkelig, virkelig, virkelig elendigt. Det er sådan lidt mit dømme. Min måde, eller mit immunforsvar ligesom fungerer på. Det må altså virkelig krydse fingre for mig derude, at jeg ikke bliver syg. Hvorfor fandme heller ikke noget af andre bliver syg den her tid? Altså, det er simpelthen bare... Nej. Jeg har så håbet, det ikke er noget. Det håber jeg virkelig. Nu er festen i gang, og nu er Brohave og Kasper her. Hey! Oh, ja. Jeg er klar med kameraet og hele. Tripod, du har fået den der. For helvede. Det er for kufferne på. Ja, ja. Jeg har ikke overgået at tage min... Det er jo lige første dag. Det er jo det. Skal I være forberedt på meget lidt plads, så er I advaret. Åh, ja. Så, jeg bruger at gøre ret meget. Jeg bruger meget af mit liv for en god kendt, drenge. Ja, ja. Det har jeg faktisk. En masse forskellige bær. Er nogen, du så lader ud og plukke? Nej, dog ikke. Det er farligt fint, det her jo. Det er farligt fint. Værsgo, så har du en lille rose. Så fred du til mig nu. Så har jeg ødelagt en serviet for det. Det er jo, man tror, det er glad for. For satan, det vejer det her, mand. Det er det er farligt fint. Det er for Camilla, det her, ikke? Ja. Det er en A-nøgle. Det er en A. Ja, ja, ja. Ej, det får du sgu ikke. Ej, toffefi. Nej, toffefi. Det kan bruges. Det kan alle lige. Ej, tak skal du have. Det er mærkeligt. Kan du ikke lide den? Nej, jeg har lige været lidt tåbelig. Jamen, du har sgu også altid været lidt anderledes. Jeg ser dig allerede. Jeg tror, jeg må komme og prank. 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 Oh, sådan. Ja. Det var sådan en god dag. Ej, det er noget sukker, det ikke, kan jeg se her. Ej, det er chokolade, det hele, du får. Oreo, det er fantastisk. Det var en med god smag, det hele. Var det det? Jo, det er lige. Dag. Jeg ved, om min seer kan huske dig fra gamle dage. Dreng af gurken. Nå, men han er lige i gang med at hjælpe mig med den her. Han har givet mig den her fede fyldepind her. Jeg skal lige lede efter blik. Og så kommer der nogle... nej, det er sådan. Men den er da meget fed. Det er langt udkendt. Den er meget fed. Så kan du huske det. Oh, ja. I aften nu, gæsterne er taget hjem. Og jeg skulle have noget aftensmad. Og når jeg har det lidt sådan, som jeg har det, og da jeg lige fandt ud af, at jeg havde lidt ekstra penge, end jeg lige havde regnet med, jamen så har jeg lige forkælt mig selv. Sådan en bacon cheeseburger, som jeg skal til at frode.
Det glæder jeg mig til. Jeg skulle næsten lave en caféguide af den her burger her. Så jeg lægger ud. Men jeg må være ærlig at sige, sådan som jeg har det lige nu. Da jeg sgu ikke rigtig lige så meget caféguide humør. Jeg kan lige sige nogle korte ting, fordi det er ikke første gang, jeg har fået burgeren derfra. Så det bliver sådan en mini caféguide. De laver nogle super lækre burger, det vil jeg sige. Hjemmelavede dressinger, smager rigtig dejligt. Jeg synes, deres kartoffelbåde til gengæld, dem har jeg fået. De er lidt for standard, synes jeg. Deres sløjringer til gengæld er gode. Dem fik jeg også på et tidspunkt. Og når jeg er, så er der sikkert mange, der vil brokse over, at det er en burger, jeg anmelder. Og ja, det kan jeg på en måde også godt forstå. Jeg skal nok også prøve en gang imellem at tage noget andet. Jeg har også nogle caféguides, jeg lige skal få redigeret og uploadet, hvor jeg anmelder andet end burger. Det er også min kanal, og hvis jeg har lyst til en burger, så tager jeg altså en burger. I skal tænke på mange af de her, faktisk så alle de caféguides, jeg har lavet stort set. Der var lige den seneste, jeg lavede den. Det var Splay og Tivoli, der sørgede for det. Men ellers, så alle de andre gange, der har jeg jo faktisk betalt for det, jeg skulle have at spise. Og derfor så, så har det været lidt sådan, som det har været. Det er noget, jeg tit får kommentar på, netop det der, i forhold til, at jeg spiser hele tiden burger. Ja, hvorfor tror I også, jeg har taget lidt på? Jeg ved det godt, men burger, det er bare froderne, altså. Det er det, altså. Den her boks, den kan vi ikke give away. I skal bare lige like den her video, så skal I subscribe til kanalen. I skal like mig eller følge mig på Instagram, og så skal I lige poste et billede med den fedeste boks, I nogensinde har set. Og hashtagge Tobias' Burgerbox konkurrence 2016. Juleferien 2016. Så kan I vinde den her boks. Jeg troller jeg bare, selvfølgelig. Selvfølgelig bliver der ikke en giveaway i en boks, hvad regner jeg mig for, altså. Men jeg vil til at nyde den her dejlige burger. Få et godt glas cola, det kan være, det hjælper lidt. Se noget julekalender, og så derefter, så tror jeg, vil til at redigere det, jeg har fået filmet fra i dag og i går. Og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Højst sandsynligt i den her video. Ja, mine damer og herrer, det var så min fødselsdagsvideo. Jeg sidder her i tørklæde med meget tilstoppet næse og med cola og det hele. Og den her video, den har altså taget mig lidt tid at få lavet. Men ikke desto mindre, så ligger den klar her. Jeg håber, I har kunne lide den. Og hvis I kunne det, jamen så husk endelig at like. Og så vil jeg ønske alle sammen rigtig godt nytår nu. Og jeg håber, I har haft en rigtig god jul. Og få nogle gode gaver. I må meget gerne skrive i kommentarfeltet, hvad I har fået, hvis I har lyst til at dele det med mig. Og så kan det være, at der lige kommer en video mere, inden året er omme. Nu må vi se. Ellers må I have det rigtig godt. Vi ses.